Nu skal vi lære et stik, der hedder et læsejlstik. Og det er det, som bjergbestiger siger, det er det eneste, jeg helt rigtigt stoler på. Hvis man skal have firet en mand ned fra, med et reb fra en bjergside, så har han fat hernede, ikke? Og så skal vi have bundet den her ende fast, så den bliver fast. Om en gren eller en sten eller en isøkse, der er i klemme mellem to sten. Laver man ved at køre rundt om en gren eller en, hvad det nu er, to gange, en gang, to gange og en lille smule mere, så man er sikker på, at man er kommet forbi langtorvet her. Og så går man ind over og ind under. Det var det. Et læsejlstik holder til hvad som helst.